Och fredagskvällen här i Kanal 1 ska nu gå vidare med det sjunde programmet i sommarserien Fönster mot Norden. Ikväll med dansk prägel. Först kommer chefredaktören för dagstidningen Politiken att berätta om sitt liv som flykting och jude. Och därefter ska vi ut på strövtåg i den danska huvudstaden, det gamla och klassiska Köpenhamn. Men först av allt ska vi som vanligt träffa Jeanette von Heidenstam på sommarverandan. Välkomna igen till min sommarveranda. I kväll ska vi få se två danska program. Men ni kanske undrar var jag är, var jag befinner mig. Och det är så att den här vackra och trevliga verandan, den ligger ute på Djurgården. Inte så långt ifrån våra tv-studior. Det är ju det mest fantastiska med Stockholm, att man är så nära naturen. Bara några ögonblick så är man långt ute. Och här utanför har vi Djurgårdskanalen där folk promenerar, där båtarna går och där folk promenadrider. Och överhuvudtaget tar vara på all den sköna grönska som vi har runt omkring oss. Ikväll ska vi få se två danska program. Det ena heter Att vara flykting och jude. Och det handlar om den danska tidningen Politikens chefredaktör Herbert Pundik. Han har erfarenhet av dessa bägge begrepp. Hans familj kommer ifrån Ryssland. Själv arbetar han på Politiken i Köpenhamn. Men har sin familj och sitt hem i Tel Aviv. Och om det här berättar han på ett mycket fascinerande sätt. Flykting och jude är de två huvudord för denna samtale, för de har dominerat gästens existens. Och gästen, det är chefredaktör för Dagbladet Politiken, Herbert Pundik, där är profession är utrikesjournalist. Och flykten, för att starta med den, Pundik, det har ju verkligen dominerat i din familj. Ja, alltså flyktmotivet spelar en stor roll. Och det skyldes att vores, nu vill jag inte begynna att tala om vad ska man säga, flukten i biblisk förstand. Nej, men det, det begynte sådan set helt tillbaka. Det begynte faktiskt tillbaka fra Israel, och hvis jag får lejlighet till det, kan jag godt försöka att knytte forbindelsen tillbaka. Men alltså, i det omfang, hvor jøderne stammer fra exilet, alltså fra Palestina, och gav sig ud på de mange flugtveje, der stammer vi derfra, og det er måske ikke tilfældigt, at vores navn er græsk oprindelse. Det betyder pundakion, det betyder gæstgiver. Og på hebraisk hedder vi pundak, det betyder også gæstgiver. På arabisk hedder det funduk, det betyder også gæstgiver. På dansk og på russisk er det blevet til pundik, men det betyder stadig samme. Og grunden til, at der pludselig kom et russisk element ind i navnet, det er, at vi, så vidt vi kender vores fortid, og de fleste jøder kender ikke deres fortid langt tilbage, på grund af flugtmotivet, så kommer vi altså fra Ukraine. Hvor længe familien er boet i Ukraine, det ved ingen. Men det er en anden side af flugtmotivet, at man ved jo ikke, man kender ikke sine forfædre. Man har bare en mytisk fornemmelse af, hvor man kommer fra. Men min bedstefar flygtede altså fra, som du siger, fra Ukraine. Og den flugt, det var i 1905-6 deromkring. Ja, det var lige efter den russisk-japanske krig, som russerne tabte, og dermed skulle det gå ud over nogen. Og da det ikke kunne gå ud over zaren, de rejste, så måtte det gå over jøderne. De var altid til hånden. Og det var en af de meget store russiske pogromer, der var taget. Der blev dræbt mange, ja. Men din familie overlevede altså? Ja, de overlevede på grund af altså mærkelig tilfældighed, som man altså må konstatere som en del af, hvad skal man sige, livets paradoks, men man skal ikke bygge sin fremtid på det. Det gjorde min bedstefar heller ikke. Og historien er kort sagt den, han fortalte mig den her i Danmark, da jeg spurgte ham, hvorfor flygtede I fra Rusland? Og så sagde han, at han var jo hattemager. Han lavede pelshatte til sine ærkefjender. Det er også en tragisk ting. Ærkefjenderne, det var de russiske kosakker. Det var sådan en slags beredende soldater, som var kendt for deres grusomhed og kendt for deres antisemitisme, og altid gik i spidsen, når der var tale om antijødiske foretagelser i Rusland. Officeren, der var chef for den kosakafdeling, der levede i den lille by, for min bedstefar og min far boede, Romny i
Ukraine. Han kom en dag och sa till min bästefar, du är välkommen hem med mig med din familj, för jag vill gemma dig, der er en pogrom undervejs. Och det var, alltså alene det, at manden kunne sige, det var undervejs, viste, det var ikke spontant, det var noget, ja, som var organiseret. Og så gik min bestefar med denne beredende, husker jeg, hvor han fortæller, løjtnant, hjem til officerens kvarter, hvor min familie blev gemt. Og efter pogromen, der ødelagde en stor del af den jødiske samfund i den lille by, dræbte og sårede mange, så fulgte officeren min bedstefar, min bedstemor og min lille far, som dengang var, jeg ved ikke, 4 år eller sådan noget der, fulgte dem tilbage til det sted, hvor de havde boet, men det var altså udbrændt. Og så spørger min bedstefar klogt officeren, siger mig, hvorfor reddede du netop mig, ikke alle de andre? Og så sagde officeren, det er, skal jeg fortælle dig, jøde, det er, fordi du laver sådan nogle gode hatte til mine soldater. Og så tænkte min bedstefar, at man kan se i bygge familiens fremtid på, at hattene passer til de firkantede fjendehoveder. Så de besluttede sig til at bryde op, og med det, de havde, og det var meget lidt, det var nogle hellige bøger. Det har jøderne altid taget med sig, når de flygtede, deres bønnebøger og deres bederemme, og det var religiøse mennesker. Flygtede de op til Finland, og så tog de, kom de ombord på et skib, der endte i Nordtysk havn. De ville selvfølgelig som alle jøder dengang til hvad skal man sige, Løftesland. Løftesland var jo ikke Palæstina, nej, det var Amerika. Amerika. Men de strandede altså i Nordtyskland, de havde ikke flere penge, det var meget fattige mennesker. Og så tror jeg nok, at de opdagede, at min bedstemor havde en bror, der et par år tidligere var kommet til Danmark. Og så tænkte de, og det var også en del af familiefølelsen, familiesammenholdet, ikke? De tænkte, jamen så rejser vi til Danmark, og han må hjælpe os. Og sådan sidder vi nu her. og så havde I jo altså, havde din familie mange fredelige år her i landet, men så kom den næste katastrofe, der satte flugt i gang, og det var i 1943. Ja, det var en katastrofe for hele danske folk. Men jøderne her så fik altså en speciel behandling af tyskerne, fordi i oktober 43 så startede de jo jødeforfølgelser, og så måtte de flygte over sundet til Sverige. Det var meget skilsættende begivenhed. Jeg har været 15 år, men det betød meget for mig. Altså, nu netop fordi vi sidder og taler her om det, så kan jeg ikke lade være med at genopleve mange af de ting, der skete dengang. Det betød meget for hele min fremtidige tilværelse. Ja, og altså vel en forfærdelig indplantning af en skrækoplevelse. Nu ved jeg ikke, hvor meget vidste I om, hvor slemt det stod til i koncentrationslejrene. Altså, vi har hørt lidt over BBC, det blev ikke refereret i danske aviser, eller i den censurerede danske radio. Men vi vidste lidt, men der var den psykologiske reaktion hos jøder over hele verden, at man ville ikke vide af det. Mm. Det var sådan nogle, hvad skal man sige, afgrundsdybe ting, man stod overfor. Mm. At man forsøgte at skubbe det fra sig. Jeg husker, der kom en mand, der var flygtet fra Hitlers Tyskland op til Danmark på et eller andet tidspunkt i 42-43, og fortalte også, hvorledes det var gået de tyske jøder. Der var 500.000 jøder. Og jeg husker, at vi skubbede det fra os og sagde, at det kan ikke være rigtigt, manden, altså det er synd for ham, han er blevet tosset i hovedet, fordi han har gennemgået så meget. Altså man afviste det. Det galt jøder over hele verden. Det gælder jo, at mennesker, der står i krisesituationer, og de forsøger at gemme sig, ikke? Men da du så sammen med din familie og de andre jøder i Sverige kom tilbage efter maj 45, der fik I jo syn på savnen, fordi der stod det klart, at der var omkommet 6 millioner. Jeg kom tilbage med den danske brigade, hvor vi har fået en, hvad skal man sige, grundlæggende militæruddannelse. Og det har lagt noget betydning for de næste skridt, jeg foretog i min tilværelse. Men noget af det mest afgørende, tror jeg, var erkendelsen af, at der blev dræbt 6 millioner jøder af tyskerne og deres håndlangere i Europa under krigen. Altså denne viden om, at hele jødiske samfund var blevet til intet gjort, Det var en chokerende erkendelse. Og nu havde vi ikke mere den psykologiske, hvad skal man sige, barriere, som man havde haft under krigen, hvor man sagde, at vi vil ikke vide af det. Nu stod vi ansigt til ansigt med kendsgerningerne. Og det var stor chok. Der må jeg sige, der reagerer vi anderledes. Der var jo, altså jeg husker, da vi kom tilbage med brigaden fra Sverige, den lykke og glæde og bøgegren og alt muligt, der modtog os, da vi kom fra Helsingør til København. Men altså, frihedsglæden, som prægede danske folk, blev hurtigt blandet med stor bitterhed og sorg hos de danske jøder, efterhånden som vi opdagede, hvad der var sket. Og det var sådan set anledning til, at du måske ligefrem flygtede en gang til. Jo, alligevel noget i den retning, fordi du rejste til Israel. Det var ikke noget flugt. Altså, jeg flygtede ikke fra virkeligheden. Jeg forsøgte tværtimod at nærme mig virkeligheden. Jeg ved ikke, om det lyder en lille smule... Jo, nærmere virkeligheden er det altså den virkelighed, at jøder kan ikke være i fred nogen steder.
andet end hvis de får deres eget land? Altså, det er lidt svært at forklare, men hvis du er en del af en gruppe, og det går dårligt for gruppen, den bliver tilgjort, som det skete med jøderne i Europa, de fleste, og du overlever, så kommer du ind i en mærkelig psykologisk situation. Og jeg skal ikke gøre mig klog på den, fordi jeg kan bare fortælle dig, hvordan jeg reagerer. Jeg reagerer med overleverens dårlige samvittighed. Mm-hmm. Altså, du begynder at stille dig selv en række eksistentielle spørgsmål, og du siger, hvorfor blev du reddet? Og det er ikke, fordi jeg vil kaste mig ud i sådan nogle teologiske forklaringer, og sige, der er en styrelse, og der er en skæbne, og så videre. Men det er en kendsgerning, at du blev reddet med 6 millioner bedræbt. Og det stiller dig over for et krav om at tage stilling. Du kan ikke mere, som alle mine kammerater, de fleste af mine kammerater fra brigaden, simpelthen gå tilbage i gymnasiet og tage din studentereksamen og begynde en karriere og stifte familie. Det kan du ikke. Du må sige stop, og det var min situation. Du begynder at se lidt frem og sige, hvilke konsekvenser har det på din tilværelse, at du blev reddet? Du skylder nogen noget. Og der opstod mine tanker om, at jeg på en eller anden måde måtte betale en eller anden gæld tilbage til noget. Og det noget, det var måske den historiske bevidsthed om det jødiske folks eksistens. Og da de overlevende jøder, dem der overlevede dødslejrene og partisantilværelsen i skoven i Polen og livet i undergrunden, hvor de var gemt jo på de mærkeligste steder, ikke? Da de oplevede befrielse, begyndte de at bevæge sig ned mod Middelhavets havne for at komme til Palæstina. Dengang hed det Palæstina, det var ikke noget Israel. De kunne altså ikke overkomme at leve mere i dette helvede, som Europa var blevet for dem, selvom mange af dem var store europæere i den forstand, at de følte Europa på deres hjem. Og så står du der med din tilværelse og med det kendskab, du har til, at det er gået andre dårligt. Du er blevet uddannet som soldat i brigaden, og du er sund og rask, mens de andre jo var blevet tæsket af historien, ikke? Det var psykisk set krøbling. Mm. Og så fører du et eller andet medansvar for din etniske gruppe, og siger, at måske skal du være med til at hjælpe dem med at løse deres eksistensproblem. Og jeg var opdraget til at definere det jødiske eksistensproblem som jødisk hjemløshed, i det man sagde, fordi det var en del af hele den nationale, bevægelse, som startede i 80'erne i Europa, man sagde, at hvis jøderne bare havde deres eget land som andre nationer, så ville det hele spørgsmål om jødisk eksistens fare, jødisk eksistens frygt osv., jødisk anormalitet i Europa, som gæster i mange lande, hele det spørgsmål ville blive løst. Så ville de være herre i deres eget land, så kunne de modtage gæster, så behøvede de ikke selv være gæster. Så det var altså den historiske, konklusion, vi som var opdraget som sionister, drog af oplevelserne. Og den konkrete konsekvens var så den, at du gik faktisk i krig? Det kan man godt sige. Altså, vi lavede en lille gruppe her i Danmark, som bestod af 30 unge mennesker. De fleste jøder, men ikke alle. Der var nogle af mine ikke-jødiske kammerater, som også gik med. Og så blev vi i 1900 og tidligere 1948, blev vi sendt af den jødiske modstandsbevægelse ned til kysten, altså ned til Middelhavet. Og efter nogle tid kom vi så til Palæstina, som stadig var et engelsk mandatområde. Vi blev smuglet ind, og så blev vi straks sendt ud med fronterne. Og 4 dage efter, at min gruppe kom, var vi allerede i krig med irakerne og alle mulige andre. Ja, det er jo det, man kalder den jødisk-arabiske krig. Det var den første af den. Den jødiske krig, hvis det bare havde været engelsk, havde det været godt. Der blev jo 5 eller 6 ud af det forløbigt. Men det var det første 1948. Hvis vi bliver ved lidt med det der med at rejse et andet sted hen, nu i stedet for at sige flygtning, så betyder det også rent kontant, at fra 1954, er det vist, der har du og din familie været bosiddende i Israel. Ja. Og, vi udvandrede. Vi udvandrede altså, faktisk. Og nu der er der nogen, der kan undre sig over, at blev manden ikke lige præsenteret som chefredaktør for politikken. Og det er du skam også. Jeg kan også undre mig en gang imellem. Du har din arbejdsplads på rådhuspladsen, og du bor i et lille værelse ved siden af. Altså jeg har mit hjem i Israel, men det hjem er nede til Aviv. Hvordan er det, altså, det er noget med, du er altså født og opvokset her i Danmark,
och har ditt arbete här och har din familj där nere. Ja. Och du har den också så mycket desto mer där nere, som det fortalte du inte, men du är inte den enda i familjen där vi involverade i en av de judiska arabiska krig. Du mistade din son. Ja, vores ældste søn, som var født i Danmark, han blev dræbt under den israelske egyptiske krig i 1973. Det var sådan en af paradoxerne, hvis du taler om flygtningemotiv, hvor du taler om eksistenssikkerhed og jødisk hjemløshed osv., så er det altså paradoxalt, ikke? At vi tog en dreng, der var født her i Danmark, til Israel, fordi vi mente, at Israel ved jøderne kunne leve en fredelig tilværelse, sikret mod antisemitiske, hvad skal man sige, overgreb, og så går det hen og dør i en krig, ikke? Men det er livets paradoxer. Du brugte ordet hjemløshed, jødernes hjemløshed. Du har til synligheden altså rigeligt med fædrelandet, fordi hvis jeg kan høre, så har du to. Ja, det passer. Hvor fred er den af mest fædreland? Ja, jeg kommer jo heldigvis, fordi jeg bor i Danmark, eller arbejder i Danmark, ikke? Og Danmark er et specielt land i mange henseender. Også i forhold til det jødiske medborgere. Så kommer jeg jo sjældent i den situation, at jeg behøver at føle mig, hvad skal man sige, som stående i en valgsituation. Altså, jeg lever, synes jeg, harmonisk med mit hjem i Israel og mit arbejde i Danmark. Du kommer ikke ud for loyalitetskonflikter? Hvis nu vil spørge mig, hvordan jeg vil vælge, hvis jeg kom i en konflikt. Ja, det er mit næste spørgsmål. Ja. Ved du hvad? Jeg har aldrig været i den situation. Jeg ved ikke, hvordan jeg vil vælge. Jeg ved bare, at jeg vil vælge. Det bliver jeg nødt til, fordi hele mit liv har været bygget på valg. Og så vil jeg tage konsekvensen af det. Men tror du alligevel ikke, at du... Det er ikke, fordi det skal jeg ikke presse dig ud i. Men jo, det må du gerne. Jeg kan forestille mig, at hvis man har to børn og flere børnebørn og sin kone i Tel Aviv, og det har været boligen siden 54, og det er så stærkt motiveret, både med din egen historie, din slægtshistorie, alle jøders historie, er det så stærkt motiveret, at det er altså der, I skal høre til. Det er også noget med sikkerhed og tryghed i den sammenhæng. Ja. Og du har mistet din søn i en krig for dette land. Ja. Tror du så alligevel ikke, det bliver Israel? Jeg tror, at det er en helt hypotetisk situation, hvor Danmark og Israel ender på hver sin side af en væbnet konflikt eller sådan noget. Ved du hvad, altså, jo, det er altså, jeg synes, det er helt okay, at det er spændende ud over spørgsmålet om din konflikt. Det er spændende, fordi det er med til at illustrere, altså, hvad det vil sige at være hjemløs. Og så have en stat i Israel, som er tilflugtssted. Altså, jeg vil gerne svare dig, men problemet er, at jeg har ikke nogen erfaring med det. Altså, jeg ved ikke. Jeg vil bare håbe, at hvis jeg kommer i den situation, og det er jo ikke et spørgsmål om en national fodboldskamp mellem Danmark og Israel, du taler om, ikke? Fordi der vil jeg simpelthen altså lukke på tv og sige, det interesserer mig ikke. Ja. Men du taler om et virkelig eksistentielt problem, hvor Danmark og Israel befinder sig fundamentalt i modsætning til hinanden, ikke? Hvordan vil jeg vælge det? Det får så over til den anden. Altså, jeg kunne godt sige, at jeg vælger Danmark, og så vil jeg slippe ud af den sag. Ja, okay. Jeg kunne godt sige, at jeg vælger Israel, og så vil det måske også virke naturligt på dig. Men jeg ved det ikke. Jamen, jeg synes egentlig, der er meget information i, at du ikke ved det. Og der vil jeg sådan set gerne, at det bliver stående. Jamen, det gør. Men så er spørgsmålet om det der med at være jøde. Altså, nu har vi talt om den flugt eksistens, som er en af jødedommens konsekvenser. Har været det altid, i hvert fald så langt tilbage, det er registreret. Men selve det at være jøde, altså det religiøse i det, var dit hjem religiøst? Du sagde, at din bedstefar var... Min bedstefar var meget religiøs. Min familie var meget religiøs. Blev modereret med deres religiøse holdning, tror jeg, under 2. verdenskrig. At, ligesom jeg føler, at jeg gik i en ikke-jødisk dansk skole, den hed Fintolino skole, den lå i København, Rosenvængens Allé, den eksisterer ikke mere. Det var en kantorol, der var rektor. Ja. Og jeg husker, at jeg før krigen, at mine forældre blev sendt i skole med et særligt jødisk religiøs klædedragt, som man bar under skjorten. Det bestod af et stykke tekstil, som var man trak over hovedet. Og i de fire hjørner var der fire, hvad skal man sige, snoede trådbunder, som repræsenterede verdenshjørnerne og repræsenterede de 10 bud, repræsenterede alle mulige. Altså, det ved jeg, blev opdraget i en verden af symbolik. Ja. Jeg husker altså, hvordan det var at være praktiserende religiøs jøde som lille dreng. Det var, når vi gik til gymnastik, det var temmelig vanskeligt, men jeg blev altså tvunget til at erkende min anderledeshed. Ja. Og jeg bebrejder ikke mine forældre, og jeg er ikke ked af, at jeg gik igennem den periode, hvor mine venner lå af mig og sagde, hvad fanden er det, undskyld, hvad er det, du går med her, og så videre.
Jag blev tvungen till att uppleva min identitet som jude. Och det är faktiskt därför. Så det kunde vara lite pinaktig en gång emellan när de spurgade vad det var. Något. Men betyder det så också att du som barn alltså hade den jødiska tro? Eller? Det vet jag inte. Altså, jag blev upplärd i den i hvert fall. Ja. Och min far hörde sådan, till de jøder som lade vægt på den religiösa uddannelsen. Så det var før 2. verdenskrig. Der flygtede jo mange unge mennesker fra Polen til Amerika. Og jeg havde ingen penge, så de kom til Danmark, og den jødiske menighed i Danmark hjalp dem så videre med penge til billetter. Men nogen skulle også tjene penge, og så blev jeg ansat som timelærer i jødiske hjem. Og jeg har altså haft en forfærdelig lang oplevelse af polske jødiske timelærer, der underviste mig i Bibelen forfra og bagfra indtil 2. verdenskrig. Så jeg ved ikke, om jeg var troende som barn. Jeg ved bare, at jeg blev opdraget til at overholde de forskellige forskrifter. Jeg måtte ikke spise flæsk, jeg måtte ikke spise rejer, jeg måtte ikke køre om lørdagen, jeg måtte ikke gå i skole om lørdagen, jeg skulle gå i synagoge, når de andre gik i skole osv. osv. Altså, forskrifterne overholdt jeg i hvert fald. Du har fortalt, at du var venstreorienteret og med i venstreorienterede bevægelser dengang. Ja, og du har fortalt, det var du også. Det var jeg også. Det er så mange udmærkede mennesker, mindre udmærkede der er ved. Du var noget tidligere fra færre, og det vil sige, at du var et voksen venstreintellektuel på et tidspunkt, hvor den internationale kommunistiske bevægelse blev stærkt rystet. Ja. Og det der betød meget for dig, det var Slansky-processerne i Østeuropa, hvor man... Først lægeprocesserne i Moskva. Men jeg vil godt lige gøre det klart. Jeg var aldrig medlem af Kommunistpartiet, jeg var aldrig kommunist, men jeg var det, man kaldte for venstreorienteret, radikalt venstreorienteret. Jeg var så medlem af fredsbevægelsen dengang osv. Og det har nok noget at gøre med, at da jeg kom hjem fra efter krigen i Palæstina 1949, og jeg kendte lidt til hele det sammensurium af intriger og stormagtsinteresser osv., som er bidraget til at skabe situationen i Mellemøsten. Jeg tror nok, at min reaktion var, hvad skal man sige, det vi kan kalde i dag for venstreorienteret. Ja. Og så havde vi jo Koreakrigen fra 50 til 53, som ophidsede selvfølgelig mange mennesker, men så opstod der altså en række ting i min tilværelse, som gjorde, at min ophidselse stort set blev ikke kanaliseret bort fra Koreakrigen, men kanaliseret mod andre ting. Fordi i 52, jeg tror Stalin døde i 53, i 52 oplevede vi de her forfærdelige lægeprocesser, hvor Stalin, altså hans paranoia, altså tog overhånd. Forfølgelsesvanvid. Ja, og ja. Og han begyndte at forfølge de læger, der behandlede ham. Ja, der var noget karakteristisk ved de læger. Det var, at mange af dem var jøder. Jeg tror, 10 af de 12 var jøder. Ja, det er nemlig der, fordi så efterfulgtes og sidefulgtes af nogle processer i Østeuropa. Og jeg ved, at især Slansky-processen gav indtryk på det. Det var nemlig også en meget jøde-vendt proces. Slansky var generalsekretær for den kommunistiske bevægelse i Tjekkoslovakiet. Ja. Og rundt omkring ham var der en masse jøder, aktive kommunister. De havde valgt kommunisten, mange af dem, fordi det var den eneste, altså en af de første bevægelser, som bekæmpede fascismen. Ikke? Derfor følte man en eller anden form for interessefællesskab som jøde med kommunismen, fordi vi havde en fælles fjende. Det er den gamle historie om, at min vens fjende var som min fjende. Og de der kommunistiske ledere blev dømt og henrettet, langt de fleste af dem, ja. For det, man kaldte for kosmopolitisme. Ja, de blev beskyldt for landsforræderi, de blev beskyldt for trotskisme. Og så blev beskyldt for sionisme, altså støtte til den jødiske nationalbevægelse og Israel. Og det, man altid har brugt i kommunistiske skueprocesser mod jøder, kosmopolitanisme. Altså, I er ikke lojale overfor jeres fædreland. I har en eller anden loyalitet, der ligger, hvad skal man sige, på et højere niveau. Ikke? Og der kom jeg ud i en situation, som i og for sig reddede mig ud af den venstreorienterede bevægelse. Altså fredsbevægelsen. Fordi jeg måtte tage standpunkt til danske processen som jøde og som sionist. Og jeg måtte erkende, at her brugte kommunismen antisemitisme som et argument i anklagerne mod disse kommunister. Og det var med til at dømme dem til døden osv. Og vi startede en stor diskussion her i Danmark selvfølgelig i fredsbevægelsen, hvor der var en del andre jøder omkring hele den problematik. Men vandene delte sig ikke sådan helt klart, men for mit vedkommende i hvert fald delte vandet sig. Fordi jeg sagde til mig selv, du bliver nødt til på en eller anden måde at vælge. Du kan ikke både vælge at være sionist og vælge at være lojal overfor bevægelser, som er antisionistiske. Og det redde mig faktisk,
fordi jeg gik ud af fredsbevægelsen, og dermed blev jeg altså ikke med ansvarlig eller medvidende om alle de ting, som i øvrigt skete i den kommunistiske verden. Der var alt for mange, der ventede alt for længe med at hoppe af. At man var skulle opleve Polen og Ungarn og Tjekkoslovakiet, før folk hoppede af. Men for mig, jeg fik en advarsel allerede i 1953. Ja, og det var sådan set altså jødedommen og dit kendskab og din indføling med det at være jøde, der reddede dig ud af den forvildelse. Ja. Men jo ikke som en ideologi, du på det tidspunkt forholdt dig troende til, vel? Altså, den ideologi, du taler om, det er det jødedomme. Ja. Altså, jeg skelner mellem jødedom som religion, ja, og så sionismen som den jødiske nationale befrielsesbevægelse. Ja, og i den sidste betydning kan man sige, at du er sionist, men du er altså også samtidig jøde, men det var ikke det at være jøde som troende på Abraham, Isak og Jakobs Gud. Nej, det var ikke den jødiske religion, der på en eller anden måde dikterede mine handlinger. Og når det er sådan, og det fører mig hen til det næste spørgsmål, så har jeg vældig lyst til at spørge dig, ja, når nu det altid har været så besværligt at være jøde, ja, og man ikke engang selv tror på det, ja, hvorfor så ikke vælge den totale assimilation? Det betyder altså, hvorfor så ikke nedbryde de skranker og glide ind i det øvrige samfund som menneskeliv, ja, og sørge for, at sine børn bliver gift med kristne, hvide eller sort, eller hvor de nu er. Ja. Men altså opgive den der tanke om at fastholde, at der er noget, der hedder jøder, adskilt fra resten af verden. Ja. Når det nu altid været så farligt? Ja, men altså for det første er der ingen ord, der siger, at man skal flygte fra fare, nødvendigvis. Man skal også forsøge at bekæmpe dem ved at gå dem i møde. Det er jo ikke sådan, at altid at faren vinder. Det kan være, at du vinder. Men jeg vil godt sige, at faktisk bliver jeg nødt til at gå lidt tilbage så til definitionen, fordi når du siger jøde, og du identificerer det med begrebet religion, så kan man altså også stille spørgsmål, er der andet ved det jødiske end religion? Er det en etik? Er det en historisk bevidsthed? Er det en kultur? Og for mig er det altså sådan, at man godt er jøde, selvom det lyder måske paradoxalt i dine ører. Men jeg mener godt, at man kan være jøde, uden at være religiøs jøde. Og ikke bare jøde i den forstand, at du får påtvunget din jødiske eksistens af omverdenen. Der er mange mennesker, som er jøder, ikke fordi de gerne vil være det, men fordi omverdenen peger på dem som jøder og siger, du er jøde, ikke? Altså, Sartre havde den definition, at det er omverdenen, der bestemmer, hvem der er jøder, ikke? Og det paradoxale er så, at hvis det er rigtigt, så kan omverdenen også bestemme, at ikke jøder er jøder. Hvis de siger, hvis man i den danske offentlighed siger, at Jørgen Thorgaard er jøde, og det breder sig, så kan vi ikke bekæmpe det. Så er du jøde. Så får du en jødisk eksistens, en jødisk skæbne. Ja. Nå, men det jeg vil komme tilbage til var så, at man kan godt være jøde, uden at være religiøs. Og så kan du selvfølgelig spørge, hvad er den jødedom? Hvordan definerer man den? Og det er selvfølgelig vanskeligt, men det er en meget stærk følelsessag, men hvis vi kan forsøge at rationalisere det, så er der altså noget at gøre med en national historisk solidaritet. Det er noget at gøre med, at du tilhører en folkegruppe med en fælles historie, med en fælles kultur, med fælles skæbne, med fælles forhold til omgivelserne, hvor enten de er islamisk eller de kristne. En eller anden solidaritet med folk, med hvem du deler skæbne. Det føler jeg meget stærkt. Tror du så, at den solidaritet kan klare sig uden det religiøse element? Når jeg studerede det jødiske folks historie, ja, har der altid været disse fordrivelser og forfærdelige barbariske undertrykkelsesmekanismer. Ja. Og så er det som om, at der har været en rest hele tiden. Ja. Det kalder man det også. Ja. En rest, der har fastholdt loven og repeteret den videre og udlagt den. Og overholdt sabbaten, altså overholdt alle de religiøse forskrifter. Ja. Og i kraft af denne rest, har der altid været nogen, der ikke har glemt. Ja. Hverken det fædrende land eller det fædrende. Det er troens vogtere. Troens vogtere, ja. Og kører du ikke sådan halvvejs på frihjul, når du siger, at det er altså ikke noget for mig? Er det ikke dem, der garanterer jødedommen fortsatte eksistens, når den altså er så vigtig? Det kan godt være, at de betragter mig som en, der kører på frihjul, men jeg betragter ikke mig selv som det. Altså, lige så vel som jeg accepterer dem, og i virkeligheden respekterer dem, fordi jeg godt er klar over, at troens vogtere er til for at bevare
tågen och också för oss andra frihetskörare. Så menar jag alltså, jag har lov till att ha min egen tro sådan som jag definierar den. Och den är alltså inte byggd på en gudbevissthet eller byggd på, vad ska man säga, erkännelsen av något övernaturligt. Men den är byggd på den jødiska morallära. Och den nya jødiska morallära, den kan i och för sig, der var en rabbiner som levde cirka en generation före Jesus. Han hed Hillel. Och i de jødiska skriftfortolkningar som heter Talmud, där är det en hedning som blev den gång, alltså en man som tillhör den andra religionen, den jødiska, den tar vi alltså måltiden, ikke? Som spør Rabbi Hillel, siger man gang, kan du stå på ett ben och ge mig hela den jødiska troindsättningen? Och så säger Rabbi Hillel, som stöder sig på ett ben, säger, du ska inte göra mot andra vad du inte vill ha att de ska göra mot dig. Det säger han en generation för Jesus. Och så tillförde han, nu citerar man i regeln kun det, men han tillförde allt det andet är fortolkningar. Gå och lär dem. Ja, tack till herr Bundig och tack för i aften. Vi ska se ytterligare ett danskt program som heter Köpenhamn då och nu. Ja, visst har vi väl alla strövat omkring i Köpenhamn och njutit av platser som Nyhamn, Kongens Nytorv och Höjbroplats. Och man kan då fundera lite granna över hur kan det här ha tätt sig för cirka 200 år sedan. Det var då personer som H.C. Andersen och Søren Kierkegaard och Tova som levde och deras tankar och känslor måste ha utformat staden. Vi ska ta och göra en liten rundvandring och betrakta staden. Det var en gång i Köpenhamn. I slutet av 1800-talet såg det ut så här på Rådhusplatsen. Och här har vi Kongens Nytorv i andra ändan av stan för 125 år sedan. Träden är små och nyplanterade. Idag bildar de en lummig krans kring den mer än 300 år gamla ryttarstatyn av Kristian den femte. Det syns inga människor. Fotografierna är tagna tidigt på morgonen. De tidigaste fotografernas Köpenhamn är på många sätt samma stad som vi känner, men ändå helt annorlunda. Psalmdiktaren Grundtvig och sagodiktaren H.C. Andersen åkte hästdroska när de skulle ta sig ut till kusten längs Strandvägen. Även om scenen här är nästan tom präglades den av huvudpersoner i guldålderns Köpenhamn. Flera hade anknytning till Charlottenborg, den danska konstakademin som syns till höger på den här bilden från 1863. Alldeles så som den ser ut ännu idag. Det låg något gammeldags förnämt över Kongens Nytorv, så som det hade skapats under enväldestiden. Till skillnad från de torg vi ska titta på senare har helheten inte påverkats av bränder, men tyvärr av vissa nybyggen. Charlottenborg och Gethuset längst till höger har uppförts av arkitekten Evert Jensen på 1670-talet. Mellan dem hade arkitekten Harsdorff år 1780 byggt ett hus åt sig själv. Han ville ge köpenhamnarna ett exempel på god arkitektur och det var flera som tog lärdom av honom. På Charlottenborg innanför det öppna fönstret föddes lilla Ida 1830. Hon med blommorna som H.C. Andersen skrev en saga om. Sina blommor hittade lilla Ida
i botaniska trädgården som på den tiden låg bakom Konstakademin, just där utställningsbyggnaden legat de senaste 100 åren. När Thorvaldsen, skulptören, kom hem till Danmark 1838 fick han både bostad och ateljé här mot trädgården. Här syns han på ett unikt foto från den tiden. Gamlingen, som han brukade kallas, verkar inte riktigt trivas med situationen. Om kvällarna klädde han upp sig och gick den korta biten över Charlottenborgs gård till det Kongliga teatern. Så här såg teatern ut innan den 1874 ersattes av Dahlerups Nybygge. På vägen till teatern passerade Thorvaldsen Eckerbergs fönster. Som ett led i sin undervisning satte målaren sina unga elever att måla utsikten genom det fönstret. Längs med Charlottenborgsfasaden kunde de se bort till lilla Idas fönster och en bit nedanför Bredgärde. Ett typiskt stycke Köpenhamn, här i den 19-årige Christian Köpkes version från 1829. Eckersberg har själv ritat av 2 av sina döttrar vid fönstret. Idag leder gatan Holmens kanal direkt fram till Kongens Nytorv. Eriksens palä, ritat av Harsdorff, ligger oförändrat kvar i gatubilden och är ett av de vackraste exemplen på den arkitektur som Harsdorff stod för. Före 1872 måste man göra en krök runt om det Kongliga. Då var kanalen full av stillastående vatten och var en av de värsta smittokällorna under koleraepidemin i mitten av 1800-talet. Senare fylldes kanalen upp och en stenlagd gata anlades fram mot Christiansborg. Nu börjar det klassiska Köpenhamn göra sig gällande. Idag finns det mycket mindre kvar, men trots omfattande vandalisering existerar det klassiska Köpenhamn i många sammanhängande sekvenser och detaljer och sätter fortfarande sin prägel på stan. Med Christian Ellings ord. Det vilar en frid, en vederkvickande tystnad över dessa gatorbilder som görs gott. Och all de gråvita färgtonerna ger lindring för ögat och kanske också sinnet, liksom den fuktiga regnvederstimman. Fredens jättes grå Köpenhamn är mycket borgerligt och lågmält, så som vi alla är. Därför känner vi oss hemma på dessa gator. Både Holmens kanal nummer 14 och den här utsikten mot Christiansborg är borta. På den här sidan hade flottan sina magasin. Kopparstickaren Lärde stod vid sitt fönster och tittade ut den 5 juni 1795 när det började brinna i timmerstaplarna där. Han var, som det står i hans illustrerade bok om branden. I början, liksom andra, en oberörd åskådare till det utanför rådande tumultet och uppståndelsen. Med fasa tänker jag ännu tillbaka på det förfärliga ögonblick då plötsligt hoppet om att bli förskonat försvann och jag med andra olyckliga måste ta min tillflykt till ruinen av det året innan nedbrände slottet. Försommaren hade varit torr. En envis blåst skickade gnisterna över kanalen och där var det med Lärdes ord. Som om alla husen bara behövde känna hettan för att genast börja brinna. Man hoppades att det bara var en synvilla när det slog ut en låga från Nikolajkyrkans spira. Men snart var kyrkan utbränd. Lärde fortsätter. Nu tänkte man inte längre på att släcka.
var och en var bara angelägen om att rädda sitt. Hela området mellan Holmen och Nikolajkyrkan, som bestod av många gator, gränder, vinklar och vrår, liknade en omrörd myrstack. På Höjbro låg Stora och Lille Färvesträde. Elden fortsatte fram till Ströget, men man lyckades hindra den att ta sig över till Hellingångskyrkans sida. En annan gren av branden fortsatte längs Gammelstrand. Vid Gammeltorv och Nytorv satte man in alla krafter på att stoppa elden, men den fick grepp om stadshuset. Weissenhuset, barnhuset, där 150 barn fordom gjordes till krymplingar till kropp och själ, brann upp. Här förs barnen i gåsmarsch genom tumultet. Fångarna från fängelset på Sluttrigärde, Gällstugugatan, måste också evakueras. Åtskilliga passade på att rymma. Branden kunde inte hejdas förrän ute vid Västervold, ungefär där vi idag kan se Jarmers torn. Brandmännen hade då varit igång i 2 dygn. Omkring 950 hus hade brunnit ner. Medan återuppbyggnaden pågick för fullt så kom engelsmännens bombardemang av Köpenhamn och åstadkom nästan lika omfattande skador. Det klassiska Köpenhamn byggdes upp i brandens spår. Här från börsen kan man se att många av de gamla byggnaderna är kvar, men de nya har bara undantagsfall blivit till fördel för den samlade stadsbilden. Det framgår när man från Höjbro plats ser åt motsatta hållet, förbi de fina husen vid kanalkajen som kallas Vedstranden. Och bort mot börsen och hamnen där bakom. I samband med återuppbyggnaden beslöt man att inte uppföra några hus på Höjbro plats igen, utan låta en representativ utsikt öppnas mot nyuppförda Kristiansborg. Torget var tänkt som ett slags brandgata. Här sålde de präktiga madammerna från Amager sina grönsaker, medan fiskekonerna från Skakshoved sålde fisk vid Gammelstrand. Det känns skönt att låta blicken glida längs de diskreta fasaderna och se hur de målade murarna understryker en fin fönsterinfattning, en dörrkarm i röd sandsten eller några breda pilastrar. Här är det återigen så tidigt på morgonen att bilden fortfarande ligger i skugga, men snart ska markiserna skydda mot sommarsolen. Somliga har redan slagit upp sina fönster mot morgonsvalkan utanför de kvalmiga och tättbefolkade rummen. Idag har Nikolajkyrkan fått tillbaka sin spira. Istället har C.F. Hansens slott brunnit, men lyckligtvis blev slottskyrkan skonad. Branden löpte vidare den här vägen längs Vimmelskaftets vänstra sida, nuvarande Ströget, och därför förskonades renässanshuset på högra sidan. En annan gren av elden fortsatte från Höjbro längs Gammelstrand, men man lyckades få den att böja av vid Nybrogärde. Därför kan vi här i förgrunden se en rad av de hus som byggdes efter den tidigare storbranden 1728. De bortre husen tillhörde klassiska Köpenhamn. Vid återuppbyggnaden beslöt man också att göra Gammeltorv och Nytorv till en brandgata och flyttade också stadshuset till barnhusets forna tomt.
både här och på många andra ställen, exempelvis Kristiansborg, Domkirken och Metropolitanskolan, är det den begåvade C.F. Hansen som är arkitekt. Han hade studerat i Rom, övat sig som nybörjare i Altona och stod på höjden av sin förmåga som arkitekt när han kallades till Köpenhamn 1799 för att leda återuppbyggnaden efter branden. Det har satt sin avgörande prägel på det klassiska Köpenhamn att så många byggmästare bidragit till helheten och att de eleganta husen och de mer anspråkslösa byggdes sida vid sida. Lyckligtvis har det inte varit några riktigt stora katastrofer på den här sidan Nytorp, eller vid den bortre sidan. Men bredvid domhuset har man de senaste 80 åren förgäves tittat efter Sören Kierkegaards barndomshem och sedermera bostad. Här är det redan mycket förändrat och förstört. Och den bästa framställningen av diktarens och filosofens hem hittar vi på den här prydnadskrukan, där huset framställs i sitt ursprungliga skick. Den här utsikten hade Kierkegaard som barn, och så här såg den ut när han senare flyttade in som ägare till huset. Som 23-årig teologistuderande skrev Kierkegaard följande iakttagelse från sitt fönster. En kringvandrande musikant på ett slags rörflöjt eller något liknande blåst i minuetten ur Don Juan, och apotekaren stötte sin medicin och tjänsteflickan tvättade på gården och stalldrängen ryttade sin häst och slog av skrapan mot stenen. Och långt bort ifrån en annan ände av staden hördes en räkförsäljares röst, och de märkte ingenting och kanske inte flöjtspelaren heller, men jag känner mig så väl till mods. Kierkegaard skriver vidare. Då köpenhamnarna var ett mycket lojalt och stillsamt folk, åtminstone när de inte blev överfallna av den mycket ofta brutala polisen, och då trafiken var gles och trög, kan man förstå att det var tyst på gatorna. Jag hade inte varit för sopåkernas skrammel eller gatumånglaren, som på folkliga melodier bjöd ut brännved, sänghalm, flinta, stor levande torsk, goda räkor och så vidare, så hade det nästan varit kusligt tyst. Kanske ger den här teckningen det bästa porträttet av Kierkegaard. Tyvärr gick han aldrig och fotograferade sig som hans fästmö Regine Olsen gjorde. Rummen i hans bostad mot Nytorv var säkert inredda ungefär så här. Men annars färdades Kierkegaard med förkärlek på gator och torg där han gjorde sina iakttagelser. Genom fönstret kunde Kierkegaard titta bort till diktaren Paul Martin Möller. År 1848, när Kierkegaard flyttade in, kunde han också rikta blicken mot Nytorv nummer 11, där det samtidigt bodde så framstående personer som författaren Öhlenschläger, Hans Egeder Schack och politiker som den nyutnämnde krigsministern Tjärning och den sedermera statsministern C.C. Hall. I den tidens lantliga Köpenhamn kunde alla hålla uppsikt över varandra. Ungefär så här har Kierkegaard sett torghandeln på Gammeltorv, där det var madamerna från Valby och bönderna från Nordsjälland som sålde kött. I huset med pilastrarna bodde politikern Anders Sandö Ørsted, enväldets sista store statsman och nästan in i det sista en av Kierkegaards beskyddare.
Så här tog den närmsta världen sig ut från Paul Martin Möllers fönster. Och så tar den sig i stort sett fortfarande ut. Och på väg till sitt arbete som professor vid universitetet passerade han Fruekirke och domhuset. Det klassiska Köpenhamn var visserligen lantligt, men med en egen tyngd och med ett större perspektiv som redan länge kommit att omfatta även Mozart. Mozarts änka, Konstans, hade nämligen gift om sig med den danske diplomaten G.N. Nissen. Med honom bodde hon här på hörnet av Lavendelstredet. Både hon och Nissen var mycket hedrade över Mozarts växande berömmelse. Så här såg det ut hemma hos välbärgade familjer i Köpenhamn. Från sina fönster hade Konstans, alltså före detta fru Mozart, utsikt mot baksidan av domhuset. En mer klassisk utsikt kunde man inte önska sig i Köpenhamn. Vad kan hon månne ha tänkt eller känt när en kringvandrande musikant stod och spelade något av Mozart under hennes fönster? Nej, man vet inte så säkert vad gamla tiders människor tänkt eller känt. Men visst är det förunderligt fint att deras omgivning finns bevarad och känns så levande. Y'all are mad.